Dette er vores forsøg på at lave en varmluftsballon, og vi vil gerne gennemgå de forskellige trin, hvordan vi har lavet den, og forskellige metoder og materialer. Det første vi har, det er alle vores forskellige materialer, som folie, saks, lim, tape, alt det der. Og det er bare sådan generelt, fordi foliebanken har vi brugt til at holde brændstof til vores varmluftsballon. Vi har brugt limet til at sammensætte de forskellige stykker, fordi vores varmluftsballon er sammensat af 12 striber af folie. Og vi har brugt saksen selvfølgelig til at klippe det ud. Og hvis vi så går videre til selve opbygningen, så er ballonen som sagt opdelt i 12 dele. Og vi tegnede den ved at sætte søm i grovt set de punkter, hvor på midten og ude i hjørnerne, hvor vi så satte en snor rundt om, og så brugte vi bare en blyant til at tegne en nogenlunde skabelon, som vi så kunne bruge til alle 12 dele. Og de her dele her skaber så selve kuglen i vores ballon, selve formen. Og så bagefter så samler vi ballonen, hvor vi først sætter en pind op i for at holde hele ballonen og limer toppen sammen. Så limer vi resten af delene sammen, og bare ligesom for at få det til at hænge sammen. Og så bagefter begynder vi lige så stille, ligesom vist på billedet, at gennemgå alle de steder, hvor der måske kunne være huller og så videre. Og lapper det til med det tape, vi har. Og den færdige ballon kommer nogenlunde til at se sådan her ud, og vi fik den op at flyve ved at putte varm luft i, mest fra en hårdtør. Og det, der er markeret på skærmen her, det er den lille beholder, hvor der er brændstof i, som vi satte ild til, som fik den til at flyve. Og jeg håber, det var brugbart, og I måske selv kan lave jeres egen.